Vilas, jeg vil gerne bede om en med laks. Laks, det er sådan der. Ja, tak. Og så en af de store også. Den der. Ja, lad mig prøve en af dem. Ja, tak. Det er fint. Det er så far. Tak. Så, Skal vi også have sådan. Så tror jeg, du skal lave en til Viggo. Ja, så skal du. Skal Viggo have en? Hvad skal du have for en, Viggo? En af de små der? Rose, jeg skal lige høre. Nå ja, den var. Den er til Viggo, den der. Flot, skat. Sådan. Det er godt, så må du også selv have noget, Vilas. Ja, jeg tror, jeg tager noget af den. Og der er næsten ikke flere af de små med skænke.